Ses vi til Klostermærken? Dertil får vi faktisk tit spørgsmål om, jamen Klostermærken, det er jo ikke længere som i gamle dage, og er der stadig noget på engen, og hvorfor er der ikke mere Tivoli? Og jamen jeg tænker, skal vi ikke lige have svar på, hvorfor det er, som det er nu, og om der er noget værd at komme efter? Hej Jakob. Hej Jan. Formand af Klostermærken kan lige svare på det med det samme. Jakob, hvorfor er der ikke mere Tivoli, som det var i gamle dage? Jamen det er jo egentlig et godt spørgsmål, Jan, men umiddelbart så er det jo fordi, at det ikke er så mange Tivoli i Danmark med. Det er omkring 6-7 omrejsende Tivolier, og vi har valgt at samarbejde med Nordisk Tivoli. De leverer til 10, og de leverer hver gang, og det er ikke så meget bøvl. Ja, for i gamle dage, der var der jo en 5-6 Tivoli, der nemmest konkurrerede om at være her. Præcis, så det var ret meget af det samme, altså. Og det kan ikke lade sig gøre mere, faktisk ikke. Det er slet ikke Tivolier nok til. Nej, men dertil, hvad med engen? Er den lukket? Nej, absolut bestemt ikke. Vi valgte for 2 år siden at omdisponere lidt ned eng. I år der har vi det vi kalder lidt et bagandmarkt med sparkdæk. Vores onsdagsparkdæk i Kloster, det er jo flyttet DNA til lørdag og søndag med gammel landbrugsmaskine og stumpemarked og heste og grillpølser og øl DNA. Så det er også en overkommet af DNA. Absolut. Ja. Og der er fuldt program i år. Fuldstændig. Så der er rigtig noget at komme efter. Absolut. Så jeg tænker, kort og lang, ses vi ikke før, så ses vi til Klostermærken.